Yes. Vi er klar til de tre næste indslag. Det bliver lidt andet kaliber, fordi det er selvfølgelig noget, jeg har brugt rigtig, rigtig lang tid på derhjemme og få til at lyde smør lækkert, håber jeg. Den første, jeg vil introducere for jer, er Mille, og jeg tror selv, hun vil sige et par ord om sin sang, inden vi går i gang. Værsgo, Mille. Hej alle sammen. Den her sang har jeg selv skrevet med lidt hjælp fra Michael af. Den handler lidt om en lille pige, som budskabet er, at hun, hvis altså hun falder, skal hun rejse op igen. Så jeg håber, at I vil tage godt imod den. Du har tonen, ikke? Ja. Godt. Ja. Prøv at være helt stille. Vi har lige noget, vi skal tælle ind. You are just a little girl, and you're falling in my world. I can still see your face and your beautiful eyes. I remember a child, I can still see her happy face, but now everything has changed. Never die. I remember a child, I can still see her happy face, but now everything has changed. Tak til Mille, der har været meget super fedt at arbejde sammen med, som har mange idéer og som meget gerne byder ind med nogle gange lidt for mange inputs. Lære det. Nu, mine damer og herrer, vil jeg advare jer alle sammen. Der kommer til at ske noget nu, som starter med at være den rene ondskab, men som heldigvis ender med at blive livet igen. Jeg håber ikke, der er nogle små børn, der bliver bange nu, men jeg vil godt have lov at introducere Alex, som kommer og spiller sit nummer for os, der hedder Verden bliver sig selv igen. Vi kan ikke se mikrofonen.
Det gør ikke noget. Jeg er kaos, og mit liv forbi. Jeg er dødens sjæl, jeg er flammernes hav. Jeg er alt det, som du frygter. Jeg er dødens land, jeg er mørkets sjæl. Jeg er alt det, som du ikke håber på. Slukker dit liv, for jeg er den eneste. Jeg går forbi, jeg går forbi dig. Og kun lige dig. Jeg ved det er dig. Så hvorfor lader du ikke bare mig tage dit liv? Du kan ikke gøre noget andet, for jeg jager dig i livet, selvom du ikke vil have det. Jeg er dødens sjæl, jeg er flammernes hav. Jeg er den eneste, der slår dig ihjel. Så er det sagt. Slukker dig.
Alex, for at dele din fantastiske syn på verden med os andre. Jeg vil godt lige fortælle jer, at Mille selvfølgelig havde skrevet den første tekst, og Alex, han har, det er simpelthen den sygeste oplevelse, jeg har haft i mit liv. Jeg kan lige kort fortælle, at Alex kom ind, og jeg sagde, at vi skal lave noget musik sammen, og ja, han havde noget op i hovedet og sådan noget. Og Alex, han er ikke så god til at skrive endnu, så han kan ikke lige skrive tingene ned selv. Men så jeg tænkte, jeg kunne høre, at han stod og øvede sig over i hjørnet, lyde super fedt. Jeg tænkte bare, jeg kan huske det. Og så gik han ind, og det I hører der, det er fra start til slut improviseret fra Alex univers. Og jeg er fuldstændig benovet, at du kan det der, Alex. Thumbs up. Til det sidste nummer, vi skal høre, det er Markus her. Jeg har logget David til, og jeg har simpelthen kun for det backtrack, jeg har lavet, har jeg fjernet bassen, og jeg har fjernet min guitar. Så Markus, han kommer ikke til at stå heroppe alene. Jeg kunne godt tænke mig at se David heroppe på bass. Og så spiller jeg lidt guitar. Og hvad hedder det? Markus har også selv skrevet den her sang, som også altså, har været en zen-oplevelse for mig at være med til at lave. Så det er også en dygtig unge herre, vi har med at gøre her, men jeg tror, at han selv vil sige på om sin sang. Okay, jeg har lavet den her sang, og jeg sang, jeg lavede den bare på sådan og her hurtigt. og så jeg kan uden så meget, men jeg kan godt. Men det er selvfølgelig kan du det. Tak. Og så er der også klip af mere. Den hedder Shooting at Me, og jeg siger ikke. Didn't know what was wrong, didn't know there was a lot of shooting. Me and my friends was trying to find a hideout. I didn't know where to go, I just think shooting my friends, tribal reference. Didn't know who he was, but I didn't know something wrong. So I found this hideout, looking for the car, and they were shooting with some guns. Didn't know, I never seen before hiding guns. Maybe it's for this I never seen before. I don't think it would. They're scared. Ah, they're scared. They're scared. Shooting at me. Got hit with one bullet that they put it into me. Zombies come. I got it. That was my destiny. If they find me, I didn't know where to go. I think they want to kill me. Took my cell phone, called the police. They didn't answer, so I called another friend. Didn't answer,
cell phone doesn't work anymore. Shooting at me, got hit one bullet, put it into me. The song has come, I got in, that was my destiny. What the fuck is that? They walking like they broke in my leg. They are fucking many. Shit, oh god, they eating each other. Shooting at me, got hit one bullet, they put it into me. Zombies come, I got in, that was my destiny. Shooting at me, got hit one bullet, they put it into me. Zombies come, I got in, that was my destiny. They put it into me. Zombies come, I got in, that was my destiny. Shooting at me, bullet, they put it into me. The zombies come, I got in, that was my destiny. Super fedt. Tusind tak til alle de unge mennesker, der har knoklet røven ud af bukserne for at få det her klar til jer. Det, der står mig, er, hvor forskellige budskaberne er, og hvor meget børn egentlig kan, når de laver noget, de gerne selv vil lave. Ja, Michael, kunne vi ikke få alle sammen op en gang? Det synes jeg er god, ja. Nej, tak. Kom herop alle interesseret, så vil vi meget gerne have et par hænder til at rydde op, hvis der er nogen, der ikke. Men det, jeg tror også, der er noget andet arrangement, ikke?